skal vi lige køre forbi biblioteket? Ja. Vi kører lidt rundt i skoven eller et eller andet. Jeg tror, Lasse er i skoven i dag. Smager knap fra i overhovedet henne. På en skov. Der er den herovre. Ja. Hvem er I? Og hvad laver I? Hvorfor slås I? Han prøver at slå mig ihjel og det hele. Han har gået mega mange ting, og jeg har været inde på biblioteket. Jeg ved ikke helt, hvad du skal gøre. Prøv at slå mig ihjel nu. Ja, bare gør det. Jeg er ikke ked. Jeg går. Jeg må hellere tage med knappen. Hvor er jeg nu så? Hvor er jeg hjemme? Hvad er det dejligt? Der må jo ikke en tur. Det er ikke det, hvad jeg skal gøre med den her egentlig lige nu. Det er bare her.